istidslandskaber. Hvordan ved vi, hvor mange istider Danmark har oplevet? Vi kender til istiden i Danmark gennem forskellige metoder og studier. En af de mest anvendte metoder er studiet af istidsaflejringer, såsom morænemateriale, så blev der blev aflejret af gletsjer under istiden. Disse materialer findes i jorden og kan dateres ved hjælp af f.eks. radiometrisk datering. Derudover studerer forskere også sedimentlag i søer og havbunden og pollenanalyse og iskerner fra iskapperne. Og alt det her giver ligesom et overblik over, hvordan istiderne fandt sted og hvor længe de ligesom varede ad gangen. Hvor lang tid har den seneste varmeperiode varet? Den seneste varmeperiode, også kendt som Holocæn, har varet i ca. 11.700 år. Den periode begyndte efter sidste istid, også kendt som Beinschel-istiden. Hvor kom den is, som dækkede Danmark fra, og hvordan ved vi det her? Ja, isen, der dækkede Danmark under istiderne, kom primært fra iskapperne op mod nord, især den skandinaviske iskappe. Det her, det ved vi gennem studier af morænemateriale og sedimentlag, der viser transporten ligesom af sten og sediment fra disse iskapper til Danmark. Den skandinaviske iskappe voksede og smeltede gentagne gange i løbet af istiderne, hvilket førte ændringer i landskabet og i dannelsen af forskellige istidslandskaber. Landskabsformer i Danmark. Den bakkeø, som Herning ligger på, hedder Skjoldbjerg Bakkeø. Og landskabsformen ved Frederikshavn kaldes hævet havbund fra yngre Juldiehav. Og ved den jyske vestkyst består af klitlandskab og marsk. Og landskabet, hvor jeg bor, kan kaldes morænelandskab fra sidste istid. Jordbunden. Jeg bor på morænejord, og på Lolland er der også morænejord, som dækker ligesom det meste af Lolland, men så er der også nogle små steder, hvor der også er lidt ferskvandsdannelse, smeltet vandsand, og så også grus.